start nummer 17, Mads Jensen, Nora Holse klar. Det er norske, der er 8. Jo. Men det er bare fint. Ja, det ved jeg godt. Hvad siger du, Svend? Køer kan i det mindste godt flyve. Okay. Jo. Jeg læser af, at køer kan flyve. Nå. Resultatet for Lille var 11 fejl, 7 fejl for Aarhus, en fejl, tid af 92, ledetiden var 107,1. Vinnie, hun røg lige 0 her til distriktshævn nede i Kongeå. Ja, første gang. Hun er stadig for glad. Nej, men det kører bare i dag. Det kørte bare i dag, det kan jeg godt sige.